dag har vi diskuteret, om ungdommen er sygt digital. Altså om de her skærme, som børn og unge bruger rigtig meget, om det faktisk er en medvirkende årsag til deres mistrivsel. Det er vildt vigtigt, at vi snakker om, hvad er det for et liv, vores børn og unge har med digitale medier. Og det er også rigtig, rigtig vigtigt, at vi lige nu prøver at få nogle nuancer ind i en debat, som er meget, meget sort-hvid. Teknologi er en kæmpe stor del af den måde, vi er med hinanden i vores samfund på, og vi kan ikke overlade vores teknologiske fremtid til nogle få mennesker i vores samfund. Det er noget, vi alle sammen skal sørge for at snakke om, så vi sikrer, at vi får alle synspunkter med og sikrer, at vi finder frem til en løsning, der er den bedste for alle. Jeg tror, vi er nødt til at holde op med at tale om skærm eller ikke skærm. Og så skal vi kigge på det i et meget større helhedsperspektiv. Vi er nødt til at inddrage børn og unges perspektiver selv. Og vi er nødt til at inddrage fagpersonerne, som ved noget om det. Jeg tror, det jeg synes, var det fedeste, vi kom frem til, at vi alle sammen synes, der skal teknologiforståelse på skoleskemaet. Fordi det bare er så vigtigt for den almene dannelse, vi har behov for. Så jeg synes, vi har brug for noget teknologiforståelse i vores skoler. Det kan ikke gå hurtigt nok.